Øvelsens formål er at transformere gærceller med et gen, der koder for proteinet insulin, og derved lave en cellefabrik, der kan producere insulin. Transformation er den teknik, hvor generne optages gennem cellemembranen og efterfølgende udtrykkes i cellen. Det kan gøres ved at overføre GMO'er, som er genetiske modificerede organismer, eller gensplejsede plasmider, til en organisme, der i vores forsøg er en gærcelle. Donor-DNA'et kan findes på forskellige måder, f.eks. ved hjælp af genom-DNA, hvor man ved hjælp af restriktionsenzymer klipper DNA'et i mindre stykker, og herefter kan man samle den ønskede DNA-sekvens op med en G-elektroforase. I denne øvelse bestiller vi det ønskede DNA, der er indsat i et plasmid allerede. Den måde kaldes syntetisk DNA, hvor man kender den ønskede DNA-sekvens, den genetiske kode, og kan bestille det, hvor det bliver fremstillet kemisk ved en automatiseret proces. Når vi bestiller syntetisk DNA, er genet og de regulerende DNA-sekvenser allerede gensplejset ind i plasmiderne. Vi indsætter også genet for antibiotikaresistens i plasmiderne, for senere at kunne selektere de celler, hvor transformationen er lykkes. Plasmiderne bliver gensplejset med donorgenet, som koder for insulin. Et gen koder for et protein, der er opbygget af en aminosyrerækkefølge. Når man kender proteinets primære struktur, aminosyrerækkefølgen, kender man proteinets genetiske kode. Den genetiske kode er rækkefølgerne af nukleotider, adenin, tyramin, cytosin og guanin, hvor 3 nukleotider koder for et codon, der koder for en aminosyre. Genet er bygget op af forskellige områder. Der er et område, der koder for selve proteinet, kaldet det proteinkodende område. Her er der rigtig mange codons. Når proteinsyntesen skal foregå for det protein, som genet koder for, skal ribosomet vide, hvornår translationen af mRNA'et skal starte og stoppe. Derfor er der foran og bag ved det proteinkodende område henholdsvis start- og stopkodon. Foran og bag ved start- og stopkodon findes en række regulerende DNA-sekvenser, der hjælper med at aktivere transkriptionen af genet, så mRNA'et kan dannes. Disse regulerende DNA-sekvenser er promotoren, ribosombindingsstedet og terminatoren. De sidder på ekspressionsvektoren eller kloningsvektoren, som er plasmider, der indeholder de nødvendige dele til at udtrykke et bestemt gen. I vores forsøg arbejder vi med gærceller. Gærcellen er en eukaryot celle, der derfor har en cellekerne og indeholder endoplasmatisk reticulum, kaldet ER. Derfor er det muligt at danne proteinets tredimensionelle struktur og kan tilføje glykosyleringer, som er sukkergrupper, der kan tilføjes til proteinet. Eukaryote celler er skrøbeligere og langsommere og kræver god pasning, modsat en prokaryotcelle, som ikke har nogen cellekerne, men som er simplere og hurtigere at arbejde med en eukaryotcelle. De har ikke endoplasmatisk reticulum til at danne proteinets tredimensionelle struktur eller tilføje glykosyleringer, og derfor kan de ikke bruges i vores forsøg, hvor vi skal danne proteinet insulin. Vi tænder Bunsenbrænderen for at arbejde sterilt. Herefter foregår transformationen. Som før nævnt er transformationen, når et gen optages i en organisme og derefter udtrykkes. Cellemembranen er opbygget af et dobbelt fosfolipidlag. Fosfolipidmolekylerne er opbygget af en polargruppe, en fosfatgruppe og propan 1,2,3-triol, også kaldt glycerol, og 2 fedtsyrehaler. Fosfolipiderne holdes sammen af hydrofobe interaktioner mellem fedtsyrekæderne. På grund af den her opbygning vil der være et hydrofil del yderst og inderst, og en hydrofob del imellem de to lag, hvilket er det, der gør, at membranen bliver semipermeabel. Derved er det muligt for cellemembranen at opretholde miljøet inden i cellen forskelligt fra miljøet uden for cellen. Derfor er det også muligt at regulere, hvilke stoffer, der kan blive transporteret ind og ud af cellen. Det er ikke muligt for plasmiderne at diffundere ind i membranen, da plasmiderne er ringformede DNA-stykker, som er polære, da DNA består af en negativ fosfatgruppe. Cellemembranen skal derfor gøres mere permeabel, for at plasmiderne kan trænge gennem membranen. Det kan gøres ved at stresse cellerne ved hjælp af f.eks. stød, som er elektroporase i den her øvelse, der bliver brugt, eller temperaturchok, som vi gjorde i forsøget i klassen, hvor vi skruer op og ned for temperaturen, og derved giver cellen et chok. Når plasmiderne har diffunderet ind i cellen, er det muligt for cellen at begynde at danne det her protein, som det er, at genet koder for, og det sker ved hjælp af proteinsyntesen.
Proteinsyntesen er processen, hvor protein bliver dannet. Det sker ved to faser kaldet transkription og translation. Transkription foregår inde i cellekernen, hvor DNA bliver adskilt af helikase og RNA-polymerase. Danner en RNA-streng ud fra baseparingsringen. Dog i stedet for at binde thiomin til adenin, bliver uracil bundet til adenin. På den måde kan man kende forskel på RNA-strengen og DNA-strengen. RNA-strengen bliver klippet, så intron bliver klippet væk fra ekson ved hjælp af splitosomerne. Den tilpassede streng kaldes mRNA'et. Den bliver sendt ud i cytoplasmaet, hvor den binder sig til ribosom. Her sker translationen. Ribosomet oversætter mRNA'et til aminosyrerækkefølgen ved hjælp af tRNA'et. Måden som tRNA'et koder proteinet på er ved at læse 3 baser ad gangen, en triplet, der kaldes et codon, som koder for en aminosyre. Den aminosyre sidder på tRNA'et, som har den komplementære basetriplet til mRNA'et. Aminosyrene binder sig sammen ved hjælp af peptidbindingerne og danner til sidst det færdige protein. Da det ikke er alle cellerne, som optager plasmidet, er det vigtigt at kunne finde og selektere de transformerede celler. Da vi også indsætter genet for antibiotikaresistens til plasmidet, tilsættes antibiotikum og lader cellerne vokse og dyrker cellerne i det. Så det er udelukkende af cellerne, som har optaget plasmidet, som vokser og deler sig. Ved at inkubere cellerne dyrker man dem, så der kommer flere. Ved at inkubere cellerne dyrker man dem, så der kommer flere. Ved hjælp af fermentering bliver der dyrket milliarder af celler, der laver proteinsyntese. Derved dannes der masser af protein, i dette tilfælde produktet insulin, som kan oprenses og bruges til medicin. Vi kan se, at den er optimeret til en bestemt pH og temperatur, hvor der bliver dannet mest produkt på grund af enzymerne, der er specifikke. Til sidst, for at se om insulinen virker, kan vi give en mus med diabetes insulinen, efter vi har givet den noget druesukker eller noget sukker, for at se om blodsukkeret så vil stabilisere sig.